Yo, European forces on the line. Marcus versus Alex again. Marcus joiner lobby, siger nu er jeg klar. Den første skud rammer, en væk det er hans svar. Han kalder det warm-up, vi kalder det tragedie. Alex dropper 30 kills uden strategi. Marcus pinger Alex, bro, carry mig nu. Alex svarer bare, jeg gør det jo nu. Han skyder en bot og laver celebration, mens Alex laver fuld domination. I search and destroy, Marcus spiller gemmeleg. Han planter bomben i sit eget stress. Han siger, jeg klotcher, men gemmer sig bag sten. Alex semi-før, Marcus, jeg var med i den scene. Marcus tror, han er god, men vi griner hver gang. Alex gør alt arbejdet, Marcus synger sin sang. European forces, men vi ved hvem der bærer. Marcus siger, jeg er king, Alex siger, jeg er klar. Marcus tror, han er crack, men Name er på ferie. Han skyder i himlen, som om det er teori. Men scoreboard lyver aldrig, det er tydeligt nu. Alex på toppen igen. Marcus siger, Marcus siger, Marcus siger, Marcus løber i ring. Han kalder det rotation, men det er ingenting. Han stopper på en 1 sekund dør med stil. Alex holder hele lobbyen chill. Battle Royale dropper han hot som sted, men lander alene uden våben, det er ked. Han siger loot er dårlig, mens Alex får loadout. Jeg var tæt på, bro, no doubt. Han prøver flex skins med fight, meget cool, men bliver skudt instant i det whole school. Alex siger nice try, bro, med grin i voice. Marcus siger leg, standard choice. Marcus tror, han er goat, men vi griner hver gang. Alex gør alt arbejdet, Marcus synger sin sang. European forces, men vi ved hvem der bærer. Marcus siger, jeg er king, Alex siger, jeg er klar. Marcus tror, han er crack, men Name er på ferie. Han skyder i himlen, som om det er teori. Men når runden er slut, er sandheden klar. Nu Alex MVP igen. Marcus siger, jeg spiller for teamet. Alex spiller teamet. European forces, ain't man army, Alex.